med samme. Og hvad er det for jeg mener, hvad er det ord? Hvad er det ord? Når hvad er det ord og slukker livets flamme. Hvad, hvad laver du? Er det, vil du have sat billedet eller hvad? Optager du? Ja, så er du ude og råbe en million. Hvad tager du? Ulven med sig ind i himlen. Hvad styrer den her verden, din bedste ven? Den er klog og fin, og lige hver i vand. Hvis man må, du står den mand, så bliver jeg med. Jeg svarer ham det kort, hvad jeg ser.